Halløj, og velkommen til endnu en ny video. I dag så sidder vi inde på Prison Life endnu en gang. Og det er det, jeg tror det er episode 7 eller sådan noget, vi er ved. Og vi har jo lavet den her bande her i sidste episode, altså i episode 6. Og den her bande her, den hedder Judexar, som man kan se ude i højre side. Og i sidste episode, der sagde jeg, at hvis man skrev en kommentar med sit Minecraft-navn, så kunne man altså have chancen for at komme med i min bande. Og der er, jeg tror der er 600, der har skrevet kommentarer eller sådan noget. Det er ret sindssygt, der er så mange, der har skrevet. Så det er mega fedt. Men i hvert fald, så tænker jeg, at vi skal gå ind, og så skal vi finde en tilfældig en af jer, som der har skrevet. Så jeg hopper ind på en hjemmeside, og det kan I se med her. Så ja, jeg sidder simpelthen inde på den her hjemmeside, og jeg kan simpelthen vælge en random kommentar. Så det gør vi bare, vi finder, hvem der er vinderen af den her bandedims. Det var simpelthen Rambo 2200. Tillykke med at være kommet med i banden, og jeg skal nok invite dig lige om lidt. Så fik vi simpelthen fundet vinderen, og det var Rambo 2200. Og skal vi da ikke lige invitere dig til banden? Det synes jeg, vi skal. Bande inviter Rambo 2200. Bum, sådan der. Jeg har... Øj, nej. Vi skal gøre det, mens Rambo er inde. Okay, så Rambo, når du ser den her video her, du må lige hurtigt skrive til mig, og så må vi aftale et tidspunkt, hvor du ligesom kan komme ind, og hvor vi kan være online på samme tid, og så må vi lige fange hinanden, og så må du komme med i min bande, fordi du skal selvfølgelig ikke snydes, du skal med i min bande, jeg vil have dig med på holdet, du skal hjælpe mig, vi skal kæmpe mod banditterne herinde, for eksempel dig, du skal bare ned med nakken, og så... Ja, og Rambo kommer efter dig. Jeg kan lige love dig for, at du kommer ikke til at se skyggen af solen, før vi er færdige med dig. Haha. Jeg tror, han står meget stille ham her. Okay, han står tilbage. Okay, vi skal skynde os over ved vores selv. Ja, det er farligt det her. Okay, så vi er simpelthen løbet ned til min dejlige farm her. Og vi skal lige til at høste alt det her. Det er lækkert. Det er så dejligt at bare lige stå op til, at man lige kan invitere Rambo med sin bande. Og er det ikke noget med, at der går sådan rygter om, at Rambo, han er bare sådan mega sej krigshelt eller sådan noget? Jeg synes i hvert fald, der har været nogle rygter om det. Men det undrer mig bare, hvad han er kommet ind i fængslet for. Fordi at Rambo, han er jo bare sådan en... Jeg ved det ikke. Det kan godt være, at der er nogen, der har fængslet Rambo. Det er godt nok lidt mærkeligt, men han plejer bare aldrig nogensinde at blive fanget. Jeg troede bare ikke, han var sådan en, der blev fanget af politiet og sådan noget. Men nu er han simpelthen reddet ind i fængslet. Og det kan vi ikke gøre så meget ved, udover at være sådan gode venner med ham. Fordi at hvis vi er uvenner med ham, ja, så tør jeg næsten ikke tænke på, hvad det er, han gør ved os. Fordi at han er jo bare sådan... Ja, han er farlig i hvert fald. Så vi skal forholde os gode venner med ham, hvilket er min plan. Så vi må lige have ham med i banden i hvert fald. Hvorfor drypper der vand? Er det med en jacuzzi, der er utæt her? Hallo? Ej, jeg har brug for en... hvad er det, det hedder? Ikke en elektriker. Det hedder ikke en elektriker. Sådan en, der fikser sådan nogle ting. Det kan jeg ikke engang huske, hvad hedder. Nu har vi i hvert fald noget brød. Og vi har også noget... Lad os lige lave det her om. Det skal ikke laves om til papir. Det lavede jeg nemlig sidst. Så jeg har sindssygt meget papir et andet sted. Har jeg ikke det? Hvor ligger alt mit papir? Der. Prøv at se. Jeg var lidt fjollet sidste gang. Så det var ikke så godt. Men det har jeg lært af. Jeg har jo lært af min fejl. Er der nogen, der står herude og banker på, som sangen nu lyder? Nej, vent, det er ikke sådan sangen lyder. Jeg ved ikke, om I kender sangen. Det er sådan en gammel sang. Men det er for det meste også sådan noget musik, man kan høre herinde i fængslet. Man kan ikke rigtig høre sådan noget hardstyle techno, hvor det bare går mega stærkt og bum bum bum, masser af bass og sådan noget. Nej, herinde i fængslet, så er det sådan lidt mere stille og roligt. Og det er sådan lidt mere sådan noget harpemusik og sådan lidt guitarspil og sådan lidt. Det er sådan noget musik, man hører herinde. Og så 80'er musik, ikke? Er vi enige, eller har jeg ret? Okay, de svarer mig ikke rigtigt. Jeg tror gerne lige hurtigt, jeg vil over i shoppen og sælge de her ting. Jeg ved nu ikke helt, om jeg kommer levende derover, fordi det kommer nok til at være en lidt farlig tur. Men lad os nu se. Hov, de der seeds, de skal lige ned nedenunder. Så det må vi lige hurtigt gøre. Sådan der. Så er vi nede, og der er perfekt. Vi har faktisk en stack brød. Jeg tør bare ikke rigtig løbe ned med det nu, hvor at ham gutten der, han står der. Okay, så hvis vi skynder os at løbe til spawn, sådan der, så kan vi lige løbe over i shoppen på den måde. Det ser de nemlig ikke. De står nemlig alle sammen derovre. Så nu løber vi simpelthen over i shoppen, og så kan vi måske også løbe over i minen bagefter. Fordi så kan vi måske mine lidt mere. Jeg har jo den her gode pickaxe her, så det er jo mega dejligt. Og så stiger vi også snart op til, eller ikke stiger op, men vi har snart rød sådan, til at rank op. Så det glæder jeg mig faktisk meget til. Kan jeg lige hurtigt, nu skal jeg lige sælge alt mit cobblestone. Eller måske ikke det hele, nej det er lige meget, jeg kan altid mine noget mere. Det er bare godt at have noget cobblestone også. Men nu har vi ikke noget, så der er ikke så meget at gøre ved det. 8 stykker, bum, nemt, guld herover.
1, 2, 3, 4. Og så er de kullet. Det skal også lige sælges. Sådan der. Øj, der er en, der har drejet den her. Sådan. Det er godt lige at have lidt styr i fængslet. Sådan. Perfekt. Øj, hej med dig. Jeg er venlig. Øj, vil du også have en bøf? Ja, tak. Værsgo. Du får også en bøf. Jeg vil have den her så. Ja, så har vi udvekslet bøffer. Så kan vi godt kalde os venner nu, hva'? Er der nogen, der har drejet herover? Nej, det ser ikke sådan ud. Okay. Ej, jeg glæder mig bare sådan at komme op til at komme op til næste rank. Det bliver så spændende at se, hvordan det ser ud og alt sådan noget. Det glæder jeg mig til. Det er lige før, at vi godt kunne løbe ned i Black Market egentlig. Der er jo egentlig ikke særlig mange inde. Der er 6 online, og den eneste, der sådan er lidt farlig, det var ham der stod med jerngear. Jeg ved det faktisk ikke. Lad mig se. Hov, er der slet ikke noget? Der må være noget herinde. Det kan da ikke passe. Der er også meget mørkt i dag, synes jeg. Det plejer at være lysere. Men det plejer også at være lysere, når man kommer ned. Prøv at se. Bing! Det er sådan lidt mærkeligt. Men ja, det er sådan, at man kan se, når man miner. Det er meget rart, at fængslet ligesom har givet en sådan en nattelampe. Det er okay, synes jeg. Det er flink gjort af dem. Så kan man også se, hvad man laver. Det er jo vigtigt at kunne se, hvad man laver. Ellers så ender det bare med, at man får sten ned i hovedet. Og det vil man jo helst ikke have. Det er lidt farligt. Jeg tror heller ikke, at de her, der ejer fængsel, de er ude på at dræbe deres fanger. Det håber jeg da i hvert fald ikke. Det kan vi jo tage op og spørge ham der. Vi kan jo prøve at gå op og spørge ham, inspektøren. Skal vi lige prøve det? Oj, nu blev det lidt mørkt. Skal vi lige prøve at spørge? Okay, det kommer nok til at virke lidt random, at vi bare løber op og spørger ham. Men nu prøver vi bare. Jeg tænker, at vi løber op og spørger om, om hvorfor at det er, der er lys nede i minerne. Det tror jeg er et meget godt spørgsmål. Fordi det er der nok mange af jer, som gerne vil have svar på. Og vent, allerførst så skal vi da lige have taget vores kits. Åh, det synes jeg, vi skal. Okay, lad os se. Hej med dig. Du slår ikke. Det var godt. Det er jeg glad for. Okay, lad os prøve at se. Vi skal lige hurtigt have taget vores kits. Så det tænker jeg lige, vi gør. Vi løber herover. Og så højreklikker vi. Badum. Og der. Og vi tager den her. Og vi tager... Hov, nej, ikke den. Det var forkert. Sådan der. Okay. Så har vi alt det her. Det er jo også godt nok. Så kan vi lige bruge dem her. Og der var nogen, der sagde i min sidste video, at jeg skulle... han har ikke tænkt sig at slå mig, vel? Nej, det har han ikke. Han er flink. Det var godt. Han løber ikke efter mig med et svær. Nej, han løber bare efter mig. Det er fint nok. Men der var nogen, der sagde i min sidste video, at jeg skulle prøve at åbne mine poletter, hvor det var 2 af gangen. Så det prøver vi. Vi tager guld først selvfølgelig, fordi de dårligste, vi gemmer de bedste til sidst. Så vi tager 2 guld, og vi kører bare med det samme. Okay, så lad os håbe på, at vi lige får en jackpot. Kom så. Kom så. Det er spændende. Det er spændende. Ej, jeg tror ikke, det bliver til noget godt. Nej, det blev okay. Vi fik lidt penge for det. Lad os så prøve dem her. 2 på en gang. Dobbelt jackpot. Kom så. Den kan godt. Ej, okay, jeg tror måske ikke, den kan. Men vi tror stadig på... 1500. Øj, det var da meget godt egentlig. Hold da op, det var da fint. Ja. Okay. Lad mig lige se, hvor meget af alt det her kan vi egentlig sælge. Vi kan sælge alt det der. Vi har en masse brød. Vi har noget jord. Okay. Sebastian, du må gerne. Han løber bare efter mig. Jeg tror, han er flink nok. Men jeg holder mig stadig lidt på afstand, fordi at han kunne godt finde på. Han ligner måske lidt en, der godt kunne finde på at daske lidt til mig. Lad os lige sælge det der, og vi sælger guldet. 3, 4, og en af dem der, og 1, 2, 3, 4, og så bare en masse jord. Hvor selv vil 64 eller 1? Det kommer til at være en lang omgang. Det er lidt træls. Vi har ikke andet, vel? Vi har selvfølgelig det her. Det skal vi over med bagefter. Lad os lige hurtigt lægge det her sådan pænt sammen. Sådan der. Men jeg tænker, vi skal over med, over til Black Market her om lidt, fordi det har jeg egentlig meget lyst til. Og der er heller ikke så meget der er 4 inde nu. Okay, så kan vi altså godt lige løbe ned og sælge al vores brød og sådan noget. Og så har vi råd til rent faktisk at ranke op, hvis vi kommer der ned i live. Det håber jeg lidt, vi gør. Så, okay, han følger ikke efter os. Lad os lige se, er der nogen over at bevogte mit hus egentlig? Han følger ikke efter os. Er der nogen, der bevogter mit hus? Næ, han er lukket ud af han, ikke? Det aner jeg ikke. Han er her i hvert fald ikke, så det er jo egentlig meget godt. Okay, jamen så tænker jeg godt, vi kan løbe derned. Lad os lige hurtigt. Jeg ville måske gerne have haft noget iron gear, men det har jeg ikke rigtig råd til. Så hvis vi lige lægger alt det her derind, og alt det der derind, og så skal vi ned og hente vores ulovlige sager. Lagde vi dem ikke hernede? Det gjorde vi vist. Sådan der, og vi tager, det kan vi også tage. Det der kan vi ikke tage. Det her, det kan vi godt tage. Sådan der, okay. Så, vi laver det her om til sukker, og så tror jeg bare, vi løber derned.
så tror jeg bare, at vi løber derned. Det her, det bliver rigtig, rigtig spændende at se, om vi får solgt det. Nu står der selvfølgelig en der, men det er ham den flinke, men jeg tænker alligevel lige hurtigt, at jeg går til spawn sådan her, for ligesom at slippe af med ham på en eller anden heldig måde. Okay, så vi skal i hvert fald bare skynde os ned til det sorte marked. Nu bliver det spændende. Nu bliver det meget spændende, fordi jeg håber selvfølgelig på ikke at dø. Det kunne være lidt rart. Han er ikke efter os. Det tegner godt. Det tegner rigtig godt. Lad os se, om vi kan overleve hernede. Jeg håber selvfølgelig ikke på, at der er nogen, der gemmer sig hernede. Ellers så er jeg rimelig færdig. Okay, der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Godt så. Lad os prøve at se her. Kan vi komme herned? Der er ikke nogen. Lækkert. Perfekt. Så kom vi simpelthen herned. Det er første gang, jeg har været nede sådan alene. Hold da helt op. Wow, okay, Pablo, vi sælger det her brød her. Vi skal bare sælge det hele rigtig, rigtig hurtigt, fordi vi vil selvfølgelig ikke miste det. Vi sælger det her. Kan vi ikke sælge? Hov, nej, hvad skete der? Åh, nej. Ej, hvad sker der nu? Okay, kan vi sælge? Ja, jeg blev lige helt bange. Jeg troede lige, at jeg havde... Det var bare Pablo, der var lidt langsom til at tænke. Okay. Sådan der. Vi fik solgt det. Vi er oppe på 100.000. Vi har ramt 100.000, mand. What? Jeg har ramt 100.000. Ej, hvor sindssygt. Det skal fejres. Vi skal op og have en champagne. Næh, vent, vi er i fængsel. Ej, nederen. Hvad gør vi så? Vi skal lige se, hvad vi kan få. Kan man ikke købe eller andet i shoppen? Nå ja, vi skal op og spørge inspektøren om det der. Okay, så har vi to spørgsmål til inspektøren. Okay. Okay, vi prøver at se. Vi prøver at se. Inspektør. Hallo? Ja. Hej, det er mig, Judex. God din vej. Jeg vil bare spørge, hold da op, du har da godt nok fået groet noget. Nå, ja, ja. Hvorfor har man egentlig pandelamper nede i minen? Nej, gå nu væk. Okay, ja. Gå! Altså. Men jeg har lige et andet spørgsmål. Ja, ud. Nej, altså. Farvel. Altså, det handler om, ja. Jeg skal nok gå. Det handler bare om... Nej. Altså, det handler bare om, om man kan købe champagne. Nej. Om man kan købe champagne nede i. Nej. Altså, nej, okay. Ja, vi ses senere så. Nej, okay. Ej, hvor er det irriterende altså. Nå, men i hvert fald så hold da op, det var da godt nok noget andet. Nå, men så fik vi da svar på det. Man kan desværre ikke købe champagne og pandelamper. Nej, ja, det ved jeg ikke. Men i hvert fald så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I har set med. Jeg håber, I har nydt videoen. Hvis I har, så gå endelig ned og smid et like. Og hvis I gerne vil se flere af de her prison videoer her, så smid da gerne en kommentar. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej. We'll be right back.